Det er tidlig morgen på immigrationskontoret. Der er allerede masser af mennesker, der sidder i kø og venter på at få deres papirer i orden. Den første er en ung mand fra Tjekkoslovakiet. Det gamle land, som ikke findes længere. Han hedder Karl. Han prøver at fortælle, at han bare kommer for at holde ferie. Han skal ikke arbejde. Han bliver bedt om at udfylde sit nye identifikationskort meget grundigt og uden at ryste på hånden, siger officeren, som sidder i sin sorte uniform med de gule sko, at han bare skal tage det roligt. Det skal nok gå alt sammen. Vi skal bare lige have taget et billede af dig. Så han bliver stillet op mod en hvid væg. Han skal ikke stå i profil og så videre som kriminelle. Det er bare forfra. Der er noget ansigtsgenkendelse, der går i gang, og hans billede bliver sendt hele jordkloden rundt. Og lige om lidt vil det lille apparat her komme med en markat, som kan forklare, hvordan hans status vil være i fremtiden her på den lille ø, det lille kongerige, Susak, midt ude i Adriaterhavet. Ja, det tager ganske kort. Du skal ikke være bange. Der er ingen problemer. Det er selvfølgelig kun, hvis det er, at du har gjort noget, du ikke skulle have gjort et eller andet sted tidligere ude i verden. Ja, de griner alle sammen om bagved. Men det kan godt blive temmelig alvorligt. Øen er ikke så stor, men der er mange gode gemmesteder, hvis det er, at man skulle komme galt af sted en dag. Ja, de venter lidt. Sådan er det tit på kontoret. Officeren sidder egentlig bare og venter på, hvornår han kan få lov at lave en kop kaffe. Han har 1000 kaffemaskiner stående på hylden bag sig, og de skal helst bruges, de fleste af dem, inden dagen er omme. Så ja, det griner. Han klipper lidt i et stykke papir. Han overvejer, om han måske skulle klippe neglene en dag. Men ja, det kunne da godt være, det går det her. I hvert fald så får han lige et lille markat på sine identifikationspapirer, og det ser ud som om, at det godt kan gå. Det bliver klippet lidt til. Han er lidt lang i ansigtet, så ja, må ikke det går? Jo, jeg tror det, siger officeren. Jeg tror det går. Jeg tror godt, han kan få lov at blive her på Susak. Nu skal du bare se her. Jeg sætter lige det her klistermærke på. Så er vi straks klar, og så kan du gå videre ud i verden og gå ned på caféen og drikke en kop kaffe. Så skal jeg også have en pause. Ja, værsgo. Tak for i dag. Hej hej. Is there an English time for people like you, a bureaucrat?